Den her sang, den går ud til Git Seberg, som har forladt mig. Og også til Malu Aamund, som her i dag også har forladt mig. Og til andre medlemmer, som måske har tænkt sig at forlade mig i den nærmeste fremtid måske. Det kom som en chok, da de forlod mig. Ja, det gjorde det altså. Den dag de tog væk, den dag de sendte mailen til mig. De sendte mail til mig. I mailen der stod, at de var blevet træt af mig. Hey. Jeg er træt af at skændes. Hele tiden skændes med mig. For nu er jeg helt alene. Jeg går søvnløs rundt. Ja, fordi at jeg føler mig så inde. Oh, ho, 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 ho. Min nasser gør ondt. Skidt er skidt. Og det mener jeg altså. Men jeg fortryder nu. Jeg fortryder virkelig. Gjort det er gjort hårdt. Jeg må have givet det igen. Men også Malu og også alle de andre, der kommer til at forlade mig. Fordi at de ting jeg gør, de ting jeg siger, jeg kælder ikke med hende der pia. Kom tilbage til mig. Jeg har været en kæmpe kvej. Kom tilbage til mig. Jeg er ikke færdig med at lege. TV2 Radio med Wichmann og bonuseffekten.